Vi er kommet til Cinemax her på Fisketorvet, hvor jeg skal ind og se den nye Star Wars film, som en af de allerførste her i Danmark. Og som man kan se, så er der pyntet rigtig godt op til det. Det er jo en af de mest hypede film nogensinde, i hvert fald i år. Så jeg glæder mig utrolig meget. Jeg tror, jeg har set trailer minimum en gang om dagen. Og det er endelig nu, jeg skal ind og se den. Nothing will stand in our way. I will finish what you started. Traileren til den her film er faktisk meget speciel, fordi vi får ikke rigtig nogen fornemmelse af, hvad filmen kommer til at handle om. Den er faktisk meget drilsk lavet, og jeg tror, det er for at starte en masse rygter og en masse konspirationsteorier om, hvad filmen kommer til at indeholde, fordi det er der rigtig meget af på nettet. The Force. It's calling to you. Nå, men tiden er ved at være oppe. Jeg skal ind og se den. Jeg har lige været inde og se Star Wars-filmen, og den var virkelig, virkelig fed. Altså, den levede fuldstændig op til sine forventninger. Man sidder fuldstændig tilbage med den samme Star Wars-følelse. Altså, episode 7 her, det er jo en fortsættelse fra den gamle trilogi. Altså, episode 4, 5 og 6. Det er en fortsættelse fra 1983 med Return of the Jedi, og det er jo derfor, vi ser Harrison Ford, Mark Hamill og Carrie Fisher tilbage i deres roller. Og det er så fedt. Man sidder totalt og føler, man ser en fortsættelse, selvom det er 30-40 år senere. Filmen gemmer på nogle overraskelser, som er både, altså de er meget emotionelle, og nogle gange på en rigtig, rigtig positiv måde, hvor man sidder og bliver helt glad, ikke? Og andre gange, så bliver man selvfølgelig meget, meget ked af det og reddet med. Altså, jeg fældede en tår 3 gange under den her film. I'm no one. Historien har en rigtig, rigtig fin blanding af vores gamle karakterer, som vi kender dem. Luke Skywalker, Han Solo og Princess Leia, Chewbacca og alle de andre. Og samtidig har vi også den nye Star Wars-univers og den nye generation. Og den har sådan en fin blanding af begge elementer. Man sørger for at skubbe den nye generation videre, fordi det er det, der er fokuspunktet, sådan set i filmene. Selvom der også er mange gamle referencer også. I biografen var der mange gange, folk tog hænderne over hovedet og sagde "Woo!" eller klappede, ikke? Fordi at man blev introduceret til de figurer, ikke? Og en dag også replikker, som, altså referencer til gamle replikker, som kører igen også, ikke? Så det er en blanding af nostalgi og samtidig at se noget helt nyt. Uden at spoile noget, men man ser jo i traileren Han Solo i The Millennium Falcon sammen med Chewie. Og det ser man selvfølgelig også i filmen, og der fældede jeg sgu en tår igen, da jeg så det. Altså at se Harrison Ford i The Millennium Falcon, det var virkelig, virkelig et emotionelt øjeblik, og der var helt stille i salen, da man så ham. Chewie. Vi er jo i en tid, hvor stort set alle film bærer præg af computergenererede effekter. Og de sidste 3 Star Wars-film har rigtig meget computergenererede effekter, som George Lucas fik meget klø for, fordi det har de gamle Star Wars-film ikke. Men den her nye film, den bærer faktisk rigtig meget præg af practical effects. Det vil sige altså robotter og rigtig, rigtig sindssyg make-up og altså flotte dukker, som agerer foran kameraet, som er rigtig, rigtig fedt at se. Det er meget tydeligt at se, at det ikke er præget af CGI. Det er J.J. Abrams, der er instruktør på den her film, og han gør et rigtig godt stykke arbejde for at lave det samme look som de originale Star Wars-film. Han har endda også skudt film på 35mm film, ligesom de gamle film var. I moderne tid skyder man jo ellers digitalt, men han har altså gjort det analogt på gammeldags vis. Man går fra biografen med en rigtig, rigtig fed nostalgisk oplevelse, samtidig med at man føler, at man har set noget helt nyt, ikke? Og man kan glæde sig til episode 8 og 9, som allerede er annonceret. Den her film har været den mest overhypede film, jeg nogensinde har oplevet. Altså, jeg har set traileren alene hver eneste dag det sidste års tid. Og normalvis, når en film er så overhypet, så plejer den at have tendens til at falde lidt, når man så har været inde og se den, og man bliver lidt skuffet, fordi den har været så overhypet. Den her film har været fuldstændig overhypet, og den har fuldstændig ledet op til det. 5 stjerner herfra.